Vi starter med at oprette varer i Navision 2009. Vi åbner først systemet. Vi åbner i et Kronos-regnskab. For at lægge varerne ind, eller oprette dem, går vi ind på lagersted. Vi åbner planlægning og udførsel, og vi trykker på varer. Når varekortet åbner, trykker vi F3, så får vi et tomt varekort. Her der skal vi så udfylde varenummer. Hvis vi ikke har et, trykker vi Enter, og den genererer selv et. Derudover udfylder vi en beskrivelse. I det tilfælde her en skrue på 10 mm. Vi skal vælge en basisenhed, gør vi ved hjælp af piltasterne, åbner den flere muligheder, og derefter vælger vi den enhed, vi ønsker. Dernæst så skal vi udfylde et placeringsnummer, hvilket svarer til varens placering ude på lageret. Når vi er færdige på generelle, går vi over i den, der hedder fakturering. Her under kostmetode, der vælger vi standard. I kostpris, der skriver vi den pris, som varen koster. Og trykker OK. Så hopper vi ned til den sidste købspris. Her skriver vi så den pris, som vi gav for varen sidst vi købte den. I avanceprocentberegning vælger vi satspris. Og i avanceprocent indtaster vi så den procent, som vi ønsker, varen skal ende ud i prisen. Så går vi over i produktbogføringsgruppe. Der vælger vi detail. I vores momsproduktbogføringsgruppe, der vælger vi moms 25. Og i varebogføringsgruppen vælger vi en færdigvare. Vi har nu oprettet en vare, og så vi lukker ned igen.